Hun er ikke alene. Det er slut nu, venner. I skal ikke være bange mere. Natalie er på vores side. Hvad er det her? Fru Surugi ville skåne Adrian og hendes datter mod Monarchs endelige plan. Det var derfor, de blev sendt til London. Var fru Surugi i ledtog med Gabriel Agreste? Ja, fra dag 1. Ved du, hvordan vi får dem fri? Ladybug! Hvor er jeg glad for at se dig! Stop! Skift vinkel. Der er de! De forventer, at jeg dukker op igen, ligesom jeg gjorde i krypten. Vi skal vente på det rette øjeblik. Miraculous Bug Noir! Far! Far, kan du høre mig? Far! Far! Kom nu og få mig ud herfra! Vi skal finde ud af, hvad vi siger til Adrian. Bunnix, det er nu, vi gør det. Er du sikker på, at det er det rigtige tidspunkt? Det er det, hvis de ikke skal finde ud af, at jeg er Marinette. Tro mig, jeg ved, hvad jeg skal til at sige nu. Og bagefter vil det være for sent. Var Adrian klar over, at I var superskurke? Og at hans mor stadig var... Nej, selvfølgelig ikke. Hvad med dig? Har du fortalt ham, at du er Ladybug? Nej, selvfølgelig ikke. Aldrig. Jeg havde håbet på, at jeg kunne fortælle om alt, når Monarch en dag var sat ud af spil, men sådan som tingene har udviklet sig... Indtil jeg har fået sommerfuglens Miraculous tilbage, kan jeg ikke fortælle ham sandheden om hans far. Marinette kan ikke fortælle ham noget, som kun Ladybug kender til. Stop! Lad os rejse tilbage i tiden og fange dem, inden de skriver det ned. Var Adrian klar over, at I var superskurke? Og at hans mor stadig var... Nej, selvfølgelig ikke. Hvad med dig? Har du fortalt ham, at du er Ladybug? Nej, selvfølgelig ikke. Aldrig. Jeg havde håbet på, at jeg kunne fortælle om alt, når Monarch en dag var sat ud af spil, men sådan som tingene har udviklet sig... Indtil jeg har fået sommerfuglens Miraculous tilbage, kan jeg ikke fortælle ham sandheden om hans far. Marinette kan ikke fortælle ham noget, som kun Ladybug kender til. Det er for sent. De har regnet ud af Marinette af Ladybug. Vi prøver en gang til. Var fru Surugi i ledtog med Gabriel Agreste? Ja, fra dag 1. Vi fik dem! Smart lille tidsrejsedims, du har der. En skam, at den stopper med at virke om lidt, så du skal hænge ud med os. Nej! Fru Surugi ville skåne Adrian og hendes datter mod Monarchs endelige plan. Det var derfor, de blev sendt til London.